skal vi lave det der, vi snakkede om. Sakkes lille søster skal finde... Vi ved godt, det er pide natbrød. Det er min lille søsters. Så hans lille søster skal finde nogle ting, og så skal vi snakke med... Vi skal have dem her på, eller sådan her. Jeg kan ikke se... Okay, noget. Men vi, altså, vi tager dem på nu. Video character, og vi har til og med lukket øjnene. Ja, så kan jeg overhovedet ikke se. Okay, og vi sætter den på pause nu, indtil at vi tænder den igen. Værsgo. Okay. Okay, hvor er kamera? Er det ketchup? Ja. Stop videoen. Det kan så. Sådan. Okay, vi har fået den næste ting. Det der, du ikke spiser. Det er citronen. Det smager godt. Ja. Gør det? Mm. Ja. Ej, hvor er I klamme. Det smager fucking godt. Det var ikke engang særlig sur. Det er sådan. Er det leverpostej? Er det fucking leverpostej? Jeg kan sætte op. Er klar? Du sagde til mig her, hvad er det? Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke lukke noget, fordi det er sådan. Okay, vi må simpelthen ikke lukke til det, fordi... Smag nu på det. Her er polychokolade. Polychokolade. Du skal også rense skærene bag, så de kan våde og sådan noget. Ej, åh, åh! Åh, du... Sådan. Din næse er ej. Det er havregryn. Hvad laver du? Hvor fuck er min skål henne? Kan du ikke få havregryn? Skål den tør. Skål den fucking tør, ja. Ja. Så er vi videre. Vi har fået en ny marker. Og den her må I ikke lukke til. Okay. Absolut. Og I skal holde jer på næsen næsten. Og den er heller, så lad være med held. Og I skal spise den på samme tid. Ej, er det ulækkert? Det er den anden hånd. Er det smærligt sådan noget? Det var vildt. Er det sådan der? Hold den hælder. Det gør ondt. Lidt. Ja. Den hælder. Det er sådan. 2, 1. Det er fucking det. Det er fucking det. Det er koldskål. Min hånd. Ej, det smager godt nok dårligt. Jamen, jeg fik det ud over mig. Det gør jeg også. Det smager sgu da. Jeg har taget det der blindfold af. Er den overhovedet slukket? Nej. Okay, vi slukker den lige nu. Nu, så er vi... Det er sky. Er det ikke sky? Nej. Det er marmæs. Ja. Er det marmæs? Det der marmæs... America Whip. Ej, hvor du lægger det der marmelade i den der bøtte. Ja, det er Mimica Whip. Vi ser en svag der. Mimica Whip. Den der burde godt kunne. Det er salsa. Ej, den er stærk. Ej, du er svag med salsa. Det smager dårligt, når man tager meget. Jeg skal have nogle vælten. Det er kun mig tilbage, sådan, fordi jeg har kriger. Fordi nogen gad ikke mere. Og ja, jeg gad heller ikke mere, fordi... Jeg er meget spændt. Mona havde ikke noget valg. Men det er jo bare børnearbejde. Her. Den. 3, 2, 1. Det ville jeg ønske, jeg havde fået. Tag lidt ind i munden, ikke det hele. Er det smør? Nej. Er det smør? Nej. Jo, det er. Nej. Det er smør. Jo, det er det. Fuck, det smager dårligt. Er det så meget? Ja, det var ikke meningen. Jeg tager min tomater. Det smager også rødt. Må jeg prøve en gang på jer to, så slapper vi for resten. Så på min Mona. Okay. Men så... Altså, I kan godt lade den så i filme, ikke?
Du er så starter vi den. Nej. Så, oh, man, nu, nej, det er en challenge. Nej. Det, der er meget lidt. Det er min lille søster. Ej, giv den, du skal holde den hen. Okay, jeg giver, så giver mig, du skal tage sammen. Du må ikke have den, du skal bare spise den. Den drøster hen. Du drøster hen. Hun kan ikke lide det alene der. Det kan jeg sige. Tak fordi I så med. Åh, Carlo, hvis du havde slikket på den, så ville jeg kalde dig op. Der har jeg noget at fange. Skal vi tage en slik? Okay.